Velkommen til blok 2. Det er mandag den 9. i 1. 2017. Og jeg skal snart til skole. Og så introen skal ikke være alt for lang. Men jeg vil lige have noget tøj på, og så vil jeg gå ned og spise. Og så ses vi nok lidt senere. Så er vi kommet nedenunder. Jeg skal til at lave mig noget morgenmad. Tænker på den klassiske morgenmad, som jeg plejer at lave. Noget cornflakes med kakao. Og det finder jeg lige frem her. Sådan der. Det smager egentlig sygt godt. Og der må gerne være lidt meget af det der kakao. Hvis I undrer jer over, hvorfor jeg gør meget sådan her eller sådan her. Det er fordi, jeg har fået en vandmærk og sådan her, og så har min pande den har lidt om mit øjenlåg. Min ånd, der hedder, jeg har lidt noget udslæt af noget, så det klør en lille smule. Det er pænt nederen. Man må, det må jeg jo selvfølgelig bare leve med. Sådan er det. Vi skal lige bruge en skæg. Så spiser man. Så er jeg hjemme fra skole. Klokken den er 4:15 er klokken. Og jeg er lige kommet hjem. Jeg synes det er for længe skolelandet her, men i godt selskab så går det vel hurtigt, gør ikke? Jeg skal snart til teenklub, eller skal jeg om et par timer? 4 timer eller 3-4 timer skal jeg til teenklub. Og det bliver skide sjovt. Der er en nytårsbanko, men jeg kommer tilbage senere. Jeg har nogen, jeg lige skal fortælle. Og jeg skal stadig vende mig til at kigge ind i kameraet. Lige der. Jeg er klar for at kigge på mig selv, når jeg er på skærmen. Det ser i hvert fald lidt dumt ud. Jeg skal vende mig til at kigge ind i kameraet. Og så kommer jeg tilbage lidt senere. Jeg er der lige godt gået en halv time, siden jeg sidst optog. Klokken er blevet 16:42 nu. Og jeg kan ikke finde min hue. Den var lige der. Sådan der. Jeg har lige fået lavet mig lidt mad her. Noget toast og toast. Det er sådan set luksus nok. Jeg skal lige filme ordentligt her. Jeg tænker at starte på lige at spille noget. Battlefield 1. Jeg ved ikke lige om det kommer med på... på videoen her. Det gør det måske. Ellers kommer der snart en video med Battlefield 1, hvis I har lyst til at se det. Og så vil jeg gerne nå et like mål for den her video. Så gå ned og like videoen lige nu. Lige som jeg siger det her. For vi går efter 10 likes på den her video. Og jeg plejer ikke. Jeg plejer ikke at... sådan i min tidligere video, der lavede jeg ikke like goals, men jeg begyndte på. Men 10 likes på den her video vil være crazy insane, det kunne være mega nice. Også fordi I støtter mig i at like videoen. Hvad var det med, jeg skulle huske at sige den her gang? Det ved jeg ikke. Det ved jeg godt nok ikke. Jeg vil lige spise min mad og sådan noget, og så begynde at spille lidt.
Så laver man lige den fejl med, at så man tænker sig at lave en timelapse af, hvor man sidder og spiller bald for lidt. Og så kommer man til at sætte sin indstilling til slow motion. Så jeg gider ikke vise jer en time og 17 minutter slow motion video af, hvor jeg sidder og spiller i 10 minutter i virkeligheden. Det gider jeg sgu ikke til, nej. Det er jeg rigtig træt af. Og, men så må det jo være. Ja. Jeg vil som end bare lige fortælle jer en lille historie om, hvad der skete i dag. Og det er ikke noget nyt, at vores buschauffør han opfører sådan her. Men det der skete var, nu skal jeg lige to sekunder. Jeg sidder nede bagerst i bussen. Og som jeg plejer, så hører jeg musik. Bare ikke i min lille headphone her. Jeg har dem lige her. Jeg hører dem ikke i dem her. Nu falder de ned her. Dem hører jeg så ikke, fordi jeg gerne vil dele musikken med mine venner. A.k.a. Anders og en masse andre. Og lige pludselig, som vi kommer til en lille by, hvor de andre skoleelever skal af, så stopper han bussen fuldstændig og råber ned og siger, at jeg skal slukke musikken og sådan noget, fordi at det larmer herop, og jeg synes lige, vi har haft en snak om det og sådan noget. Og så, det er jo mig, der hører. Han troede så med, fordi han mente, uanset, altså selvom jeg sagde, at det ikke var mig, der var op senere på de sidste 2 uger eller sådan noget, at det var mig, der var op for at høre, hvordan det lød, hvis man hørte musik deroppe. Det var ikke mig, det troede han så ikke på. Men så troede han så med at sige, at hvis du gør det igen og sådan noget, hvis det sker igen, så har du ikke din mobil til sidst. Han troede mig med, og han troede med at smadre min mobil faktisk. Og det var ikke så fedt, fordi at jeg har lige brugt 3.199 kroner på den her mobil, jeg sidder og optager på lige nu. Og det var pænt trist, pænt nederen ikke at kunne have den her mobil, så jeg kan optage til jer. For jeg vil gerne optage til jer. Og det er pænt fedt at optage til jer. Kørte vi så videre, han kom ikke op til os og begyndte at snakke med os, men da vi så skal ud af bussen igen, der det her lyd her om bagved, det kan jeg godt høre irritere. Det ændrer vi lige på her. Så da vi skal ud af bussen, der er altså mit ene, den her ene earplug i. Og så siger han, jamen du havde jo allerede, hvorfor så spille musik, når du havde sådan en med? Og så kom jeg bare med sådan en standard lille hvid løgn med, jeg kunne ikke finde den, og det kunne jeg først lige her de sidste 5 minutter af køreturen. Det var, det var egentlig den historie, jeg havde med, at jeg næsten, eller jeg, var ikke ved at blive smidt ud af bussen, det vil jeg ikke sige, men troede med at få smadret min mobil. Det var nogle hårde tider. Det skete faktisk i dag. Det har jeg sagt en gang. Pisse fedt. Nå. Min mobil blev ikke smadret, så altså, så historie. Lang historie kort. Min mobil blev ikke smadret. Jeg fik earplugs i. Han blev ikke særlig sur. Fedt. Det var egentlig det mest top i dag. Men ja, det var også den historie. Om at historie var det jo ikke. Den historie af mit liv, der skete i dag. Det var meget mere passende ord, synes jeg. Så er denne vlog snart slut. Der er nogle få klip mere. Men der er ikke så meget tilbage at lave, fordi jeg skal snart til klub, og når jeg kommer hjem, så skal jeg redigere. Og det bliver lidt sent, inden jeg er hjemme nemlig. Så jeg vil gerne nu redigere den her færdig, og så smide den her op på YouTube så hurtigt som muligt. Fredag den 13. Så bliver der ballade med nogen, der rigtig gerne vil se min stream. Og det er jo sådan typisk fredag den 13. Jeg tænker, at der sker noget uhyggeligt eller andet. Og det uhyggelige er så, at hvis jeg ikke kan logge ind, det er det uhyggelige. Og det er ikke fedt. Det er der ingen, der vil have. Den her flotte blue screen, den hjælper ikke længere. Den kan man ikke lave noget på. Det troede jeg, man kunne på livestream. Det kunne man så ikke. Jo, det virkede, men lyset var rigtig, rigtig, rigtig dårligt. Og det kan vi jo ikke have. Så flimrer skærmen. Og det er egentlig ikke så fedt. Men jeg tror så, jeg vil begynde at se, om jeg kan skaffe min kode tilbage. Ikke fordi den er blevet lukket eller noget. Det er bare, jeg skal ikke komme med tæppet derinde lys. Det er bare fordi, at, at jeg kom til at logge ud, og jeg vil gerne ind igen. Og den er ikke blevet bandet, bare rolig. Jeg har ikke hacket i nogen spil overhovedet. Så det er ikke derfor. Jeg har nogle idéer til nogle videoer her, der kommer.
snart. Så dem skal I glæde jer til. De bliver rigtig gode. Tror jeg. Hvis jeg gør det rigtigt, så bliver det rigtig gode. Og det gør jeg nok. Det er first try video. Så ja, det var det var egentlig bare det, tror jeg. Jeg vil bare lige afslutte den her vlog nu. Undskyld for echo. Jeg står ude med at ride lige nu og skal til et klub. Og jeg vil gerne afslutte vloggen her. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi I gad os med. Det har været dejligt at have jer med på tur her i dag i mit liv. Anden gang, det er vlog nummer 2. Vi ser, om vi kan klare en 7-dages vlog. Eller hvad jeg misser, nej, en 5-dages vlog. 6-dages vlog måske. Det vil nok være passende. Men det kunne være sygt rart, hvis I lige gad at like den her video. Og husk nu, hvad jeg har sagt tidligere. Hvis vi kunne komme op på 10 likes, så lover jeg, at jeg optager på skiferien alle 3 dage. Og nej, vent nu. Alle 3 dage. Vi er der fra søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, torsdag. Alle de dage, jeg er der, der kommer der en vlog fra. Men de bliver først uploadet, når jeg kommer hjem igen. Det lover jeg. Hvis der kommer 10 likes, det vil være crazy. Det vil være nice, det vil være utroligt, det kunne være sygt nice. 10 likes, det vil være målet for den her video. Hvis I ikke har subscribet, så må I meget gerne lige gå ned og trykke på det link her. I kan også trykke på den runde lille ting, der er midten på skærmen, når den her når jeg lige forsvinder her. Så kan I trykke på klokken, den lille mini-klokke, der er dernede, for at få notifikationer, når jeg uploader noget. Det kunne også være ret nice, fordi at så kan I gå direkte ind og se min video. Men tak fordi I gad at følge med i mit liv i dag. Og ses vi højst sandsynligt i morgen. Husk nu at like. Vi ses i morgen. Hej hej.